et ben? Har du kun et ben? Hvorfor har du kun et ben? Mine damer og herrer, velkommen til Vejle og til takeaway-tur. Og jeg er fra Giveaway, så det er næsten det samme som at være fra Vejle, eller jeg i hvert fald. Jeg boede i Vejle nogle år også. Det gik rigtig godt. Jeg har faktisk godt lide Vejle. Det bliver rigtig godt. I dag skal jeg besøge tre restauranter i Vejle. Café Egestrand, Deluxe, Pizza Kebab, Restaurant Vi India. Så det må være indisk mad. Velkommen til Vejle. Lad os komme ud og kigge på det, mand. Ikke takeaway-tur. 50 kroner steals på alle de fede restauranter, der har valgt at være med i den her tur. Gå ind på Hungry-appen. Kig lidt. Hvis du er fra Vejle af, prøv her. En kebab mix og en cola til en 50'er. Det vil jeg da gerne. Det er ligesom dengang jeg var ung. Der lå der jo 4 meter sne nu. Heldigvis der ikke gør det. It's really nice. Really nice. Nu er jeg nede ved første sted. Café Egestrand. Det er ret hyggeligt for mig at være her igen, fordi da jeg var lille, eller ikke lille, men da jeg var yngre, ikke også? Der lå Crazy Daisy herhenne. Prøv lige at spørge, om Hungry Hoffa har været på Crazy Daisy mange gange. Jeg tror nok. Nu kan du se, nu er det en anden målgruppe, der er her nu. Bestil simpelthen denne her Hungry 50 kroners takeaway tour deal. Jeg har bestilt det her smoothie. Det er sundt. Det er det, de unge vil have på starten af sådan en dag. Sådan. Og så bestil en bagel med en cheddar chili bolle. Sådan. Så er det klar. Dejligt. Tak for maden. Det er nice. Nu er vi jo i Jylland, og vi er i Vejle. Og hvis der er noget også jyder, vi kan finde ud af at sætte op på i sådan, så skal vi lige sige hej. Røg Dahl, er det ikke rigtigt? Jo. Han er chef i Café Egestrand. Tusind tak for mad. Du er fandme lækkert. Velbekomme. Så gå ned og hils på og køb en 50 kroner stil. Det er det, de unge vil have. Det gik så godt, at jeg blev nødt til at lige tage en juice med. Lille appelsin, lille ingefær, lille sund, hungry hoffe. Jeg er med efter en god bagel. Den smagte godt. Masser af karry, masser af kylling. Ja, fra Vejle. Nå, det er jo en lille bonus ind, for jeg er jo faktisk fra Give, der ligger lige ved siden af Vejle, så det er klart, jeg ved alt om Vejle. Men nu skal jeg videre. Hvor fanden er min bil? Nå der. Nu skal jeg videre til næste stop, som hedder Deluxe Pizza og Kebab. Det glæder jeg mig til. Men først, lille juice. Okay, ikke fordi at jeg ved noget om det, men normalt så er det sådan nogle steder, der har sådan noget, der blinker. Det er ikke meget, man kan købe derinde i hvert fald. Okay, nu er jeg hen ved mit nummer to stop. Det hedder Deluxe Pizza and Kebab. Og det er virkelig deluxe. De har palmer udenfor. At vejret det er så lidt røvet, det er jo så lidt ærgerligt, ikke? Jeg elsker det her sted, tror jeg er fedt om sommeren. Jeg tror faktisk lige, jeg vil prøve noget. Jeg tror lige, jeg går over i bilen. Og så tror jeg, jeg vil prøve at bestille fra appen. Det er jo fast food. Det er jo take away. Yoink! Yes, app. Hungry? Ja, tak. Tønder tår. Vejle! Deluxe. Takeaway tour. Tilbud. Det er kebab mix. Jeg skal sgu lige have den der. Bum. Jeg er Cola Zero-agtig. Tilføj til min kurv. Hurra! Yes! Det var sgu da meget godt. Og nu får jeg en besked fra Hungry. Din bestilling hos Deluxe Pizza Kebab kan afhentes cirka 14:10. Om 15 minutter. Det var sgu da nemt, hva'? Nemt, nemt, nemt. Det var nemt. Det var faktisk ret nemt. Det var faktisk for uroligende nemt. Det var nemt. Hold da op, det var nemt. Det er nemt at blive ved med at sige nemt. Nemt, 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 nemt. Det er det er nemt. Ej, nej, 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 nej. Det her, det er simpelthen så nemt. Jeg kan næsten ikke forestille mig noget nemmere. Se her, det her det er fandme nemt. Tak skal du have. Ja, det skal jeg nok. Jeg tager lige en cola. Ja, selvfølgelig. Tak. Cola Zero? Eller? Ja, Cola Zero. Tak for det. Vil du have? Det vil jeg gerne. Ja, så får jeg nogen chefen til at betale. Okay. Tak for det. Vi ses. Vi ses. Ja. Hej, hej. Det skal jeg gøre. Hej. Okay, jeg skulle hilse Carsten. Det er fandme fedt. Carsten Kok. Prøv at se, hvor nemt det var. Hvor lang tid tog det? Det tog et kvarter at lave. 2 minutter at hente. Nu skal jeg ud og have fundet et spot, hvor jeg kan sidde og hygge mig. Åh, hvad sker der, Bryggen? Du er ordentlig rusten. Jeg kan godt se det. Det er ikke godt til mig at være så meget alene. Det bliver skør. Ah. Nå. Mine damer og herrer, velkommen til en hot date ved Vejlehavn. Men lige nu regner det. Så jeg tror egentlig bare, at jeg vil sidde her lidt i bilen. Lige køre. Sidde tilbage. Min bil er jo sygt lang. Og så vil jeg spise mig en kebab mix fra Deluxe Pizza and Kebab. Take away your hunger.
Order meals on Hungry.dk. Den fik jeg lige gratis, Hungry. Gratis reklame fra Hungry Hoffa. Jeg kan godt se, nu mangler jeg lidt en makker. Det er måske en meget god løsning. Eller hvad? YouTube! Skal vi bare se her, hvad det er for en lille kebab? Åh oh, nej, der er ikke noget fuck. Der er ikke noget bestik. Oh yeah! Det er selvfølgelig rigtig, rigtig ærgerligt, at jeg ikke får et bestik med. Til min kebabmix. Eller det bliver noget svineri. Det kan jeg lige smage. Men I ved, hvad der sker. Jeg spiser en kebabmix. Kebabmix! Du kan få kebab, du kan få kebab. Kan jeg få kebab, kan jeg få kebab? Du kan få kebab, du kan få kebab. Kan jeg få kebab, kan jeg få kebab? Du kan få kebab, du kan få kebab. Kan jeg få kebab? Ja, du kan. Det har jeg lige sagt, du godt kan få for helvede. Hold nu. Man skal passe på, når man spiser kebabmix i en bil. Uden bestik. Hvis du er tømmermand og bor i Vejle, så køber du den her på lørdag og på søndag. Og hvis du er tømmermand lige så meget som jeg har, så køber du den også mandag og tirsdag. 50 kroner for en kæmpe kebabmix. Og en... Hvor er min henne? Hvor er min henne? Hvor er min henne? Coca-Cola. Husk at subscribe. Hvad? Ha, fedt. Nej, jeg har fået en idé. Okay. Det er jo YouTube, det her. Hvis vi inde på Hungry's YouTube-kanal får 1000 følgere, Når vi får 1000 følgere, så hopper jeg i det her vand her. Imens det stadig er koldt, eller det bestemmer I jo så. Så jo hurtigere vi får 1000 nye følgere, jo hurtigere skal jeg hoppe i det her vand. Som er lige nu fucking koldt. Ja, like, subscribe, subscribe! Jamen, jeg går ind i bilen igen, det er sgu for koldt. Så, så er jeg ankommet i Vendia. Dejlig restaurant, lige på dæmningen. Så kan man sidde her og hygge sig. Jeg har lige bestilt min 50 kroner deal. Jeg skal have en kylling i karrieret. Og det er det, jeg elsker. Så det glæder jeg mig meget til. Jeg er kommet, jeg kommer selvfølgelig inden de åbner. Ikke? Det er jo hoffet. Det er lidt, om vi hoffer lidt ved at pige. Så jeg skal have valgt et sted, jeg skal sidde. Jeg tror sgu, jeg vil sidde i en sofa. Der. Nemt. Jeg har sgu altid haft meget respekt for, hvordan man indretter restauranter. Ja, jeg kunne godt tænke mig på et tidspunkt at få min egen restaurant, så skulle jeg satan indrette det. Og jeg kan allerede sige noget af det her. Det vil jeg højst sandsynligt tage med videre. Nu vil jeg lige vente lidt på, på min kyllingekarry. Det er sindssygt. Jeg har fået 3 måltider i dag til 150 kroner. Så, er det altså, så kan man fandme nemt spise ude på. Jeg kan bestille takeaway. Det er fandme nemt, ligesom jeg vil have det. Nu har jeg fået min mad, og jeg spiser selvfølgelig inde nu her. Jeg har fået takeaway og været på havnen. Nu vil jeg ind og sidde og hygge mig igen. Og jeg har fået den her 50 kroners deal. Jeg har fået den. Mango Lassi hedder den. Ikke hunden, men noget mango juice med noget yoghurt i. Og smager sygt godt. Nice. Og så er der min kylling i noget curry og noget ris. Indian style. Velbekomme. Det smager godt. Tak for mad. Jeg blev sgu mæt. Mine damer og herrer, det her det er en mæt Hungry Hoffe, så det er faktisk en fuld hoffe. Og det er det, jeg elsker at være. Fuld hoffe. Er det ikke rigtigt? Jo. Så skud ud til Vejle. Take away ture. 2020 babe. Hop ind på Hungry.dk og så find nogle tilbud i Vejle. Og spis pisse billig mad. Hej Vejle. Ja, fedt, ikke? Husk at subscribe til vores kanal. Husk at like videoen. Husk at skrive en fed kommentar. Husk at gøre alle de ting, du elsker. Og jeg elsker. Det var alt for Hungry Hoffa i dag. Takeaway tur i Vejle. Kæmpe succes. Sådan. Vi ses snart igen her på YouTube-kanalen. Hej hej.